Hej alle sammen, der er mega mange af jer, der har spurgt, om jeg vil pakke flere Pokémon-pakker op. Så derfor har jeg fået fat i 10 pakker Vivid Voltage. Og jeg har været inde på nettet, og jeg har fundet ud af, at det sejeste kort, der overhovedet er, det er den her store, tykke, glade Pikachu, der har spist alt for meget. Jeg ved ikke, hvad Pikachu spiser. Hvad spiser Pikachu? Det ved jeg ikke. Strøm? Eller det ved jeg ikke. Små Pidgeys. Men den her, den vil vi have, fordi det, jeg tror, det er omkring $600. Og så er der altså en masse andre Pikachu og sådan noget full art kort. Den vil vi gerne have. Og så har jeg lige lidt ekstra, fordi vi har lidt held og lykke charm her, fordi jeg har fået en ny køler i min computer, hvor man kan skifte skiftbilleder. Det er en NZXT køler, og det er en Kraken køler, og den er mega nice. Der står en lille Charmander og hygger sig, fordi man kan skifte billede der, og det er mega nice. Så der er lige noget reklame der, fordi jeg har fået den. Men jeg tænkte, vi skulle lige have noget held og lykke. Jeg synes bare, at vi skal komme i gang, fordi vi har altså 10 pakker her. Og som altid må jeg gerne efter et like og abonnere på kanalen. Og så er det også sådan, at I selvfølgelig gerne må tjekke min merch ud. Og ja, lad os så komme i gang her. I må gerne fortælle mig nede i kommentarfeltet, om I har fået nogle af de her pakker. Fordi jeg er helt op at køre her. Vi starter med at vise, at der er en Weedle. Det er jo ikke sådan, vi gør, Jørgen. Jeg skal lige tilbage i gamet her. Så vi har en kode til jer. Den er på hovedet. Og væk med koden. Og der er en Electros. En Garbodor, der er glitre. Jeg har gjort det forkert igen. Så er det her den rare. Ved du hvad? Det er den sjældne. Det går ikke, det her. Det er noget bøver. Det er som at altid så starter jeg forkert. Valimar. En Clefairy. Ej, men jeg sutter til det her. Hvorfor er det altid, jeg skal gøre det her? Og en Zipper Strike. Er det den sjældne? Nej, det er det ikke. Og en Escadrille. Og en Razor Leaf, Nosleaf. Og en Weedle. Og en Drillboard. Det var en skød ting der. Og hvad har jeg fået? Det er ikke den. Okay, jeg har ikke styr på noget som helst. Vi starter rigtig godt ud. Det er virkelig, virkelig dårligt. Vi starter. Det var en skød pakke der. Er der overhovedet noget, der var godt her? Det var simpelthen... Nej, det var min Garbodor. What? Jeg har ikke styr. Det var den her, der var den gode. Men min Garbodor er sikkert mere værd. Nå, det var skrald. Og Christina, hun er bag kameraet i dag. Hej, Christina. Hej. Har jeg styr på noget som helst? Det er igen forkert. 1, 2, 3 op foran. Så er jeg en Garbodor. Jamen, jeg fejler fuldstændig. Waylord. Ej, hvor er det ringen, Slokma. Og det er fuldstændig modsatte vej. I det mindste har vi fået noget skrald, så det er ikke sådan, jeg går helt amok. Milsery, et eller andet. Og Wannabe Something Trainer og en Thrombeak. Det var noget skrald igen, altså. Nu tror jeg, jeg har den. Har jeg ikke det? Jeg ved ikke, engang, hvad det er. Det er klart. Ah, men det er lort, det her. Kom så, fat Pikachu! I want the fat Pikachu! Og vi har en kode til jer. Okay, jeg tror, jeg har gjort det rigtigt her, sådan her. Okay. Der er en Vermilion Stadium. En Loudred. En Kakuna. En Voltorb, en Duskull, en Meowth, en Yanmar, en Fanfi, den er sød, den er. En Reverse Thrombeak, og hvad har vi så? Hvad har vi her? Er det en Full Art? En Full Art Orbeetle? Den aner ikke, hvad jeg kan. Den ser sådan her. Er den ikke fin? Oh. Jeg ved ikke, hvad den her kan. Det er en af de der grimme Pokémoner. Men vi har endelig fået noget, der er bare lidt værd. Og jeg tror måske lidt, jeg har fattet, hvad der foregår her. Vi går med det samme videre. For det er ikke sådan, man skal gøre, men jeg gør et eller andet nu. Så vi har en Twillow. En Macargo. En Garvandula. En Electrike, en Seedot, en Eevee, den er mega sød, den her Eevee. I like that. En Riolu og en Chewtle. Okay, så er det en reverse. Oh, var det en reverse? Ja. En Sableye reverse. Og 3, 2, 1. Hvad er det her? En Ampharos V. Oh, hvad er det her? Er det sådan... Ej, hvor fedt det her kort, det sådan går ud over kanterne og sådan noget. Ej, hvor er det nice det her. Okay, nu går det godt her. Hvad er vi oppe på to gode kort? Er det også...
Ja, okay, det er to vis. Ja, okay, de går begge to ud over kortet. Det havde jeg ikke set. Den er sådan full art-agtig. Nå, Ampharos var en af mine yndlingspokémoner overhovedet. Eller det er en af mine yndlingspokémoner. Den er fra at komme med i Pokémon Sølv og Guld. Og starter som et får. Og så bliver den til det der den der mærkelige Pokémon, der er der. Det er som om, det er en af de Pokémoner, hvor det bliver sådan, hvor man mindst kan se, hvad den startede som, og hvad den slutter som. Det er meget mærkeligt. Fedt at starte som en får, og så lige den der til sidst. Kode til jer. Så har vi en Mygina. Så har vi en Telescope Sight. Så har vi en Charmeleon. Så har vi en Tynamo. Så har vi en Clefairy. Så har vi en Pink Pinnico. Oshawott. Og den er sød. Vi har en Sandile. Så har vi en Reverse, hvad? Escadrille. Og hvor er sjældne kort er? Hvad i alverden er det? En Lugia! Lugia er jo en af mine yndlingspokémoner overhovedet. Det er ikke et sådan vildt kort, men det er et, i hvert fald et holographic. Så det er jeg glad for. Seriøst, hej Lugia. Igen fra sølv og guld. Nice. Nå, vi hopper videre. Vi har i hvert fald fem pakker igen. Vi er halvvejs igennem det her. We can do this. Der har vi en kode til alle jer. En Zubat. En Hitmontop. En Surchester Bath. En Electrike. En Duskull. En Fanfi. En Beldum. En Weedle. Og en Reverse Execute. Og den er også sød. Totalt undervurderet Pokémon der. Og vores hemmelige super sjældne kort er... Hvad i alverden er du for en? En Regirock. Som også glitrer dog. En kode til jer derude. En hvad hedder den her? Den hedder en Sepstreak Striker. Det var den, som Husum var i Pokémon Black, der gennemførte det. En Loudred. En Zubat. En Wishmoor. En Nincada. En Wooper. Og en lille Milsery. Og en Beldum. Og en Reverse Carolis. Okay, den skal jeg lige undersøge, om den kan noget. Okay. Reverse. Hvad? Colossal VMAX. What? Okay, jeg tror, vi er ret heldige med de her kort. Colossal VMAX. 330 liv. What? Jeg skal lige ind og tjekke, om de her er noget værd. Den der kunne også godt være lidt værd. Den er, det er den, jeg hader i min Pokémon... hvad hedder det? Min Pokémon Shield-serie, men det er ikke kommet til endnu. Det afsnit skal nok komme. Vi har tre pakker tilbage. En Devot. En Bea. Den skulle være god, hvis man en full art Sigvilar. Opal. Shubit. Skiddo. Kloploplos. Chathot. Jeg aner ikke, om jeg sagde det rigtigt. Det gør nok ikke. En Execute og en Reverse, som er en... Aromatic Energy i Reverse. Den kunne godt være penge værd. Den tror jeg, vi lige ligger herover. Og 3, 2, 1 og... En Grab Blocked. Ja, okay. Det er den der irriterende Pokémon fra Pokémon Sun og Soul og Shield. Og vi har en Girafarig. En Bea igen. Det skulle være en Seabed. Escadrille. Skadar. Clobberboss. Chatter. Execute. Tynamo. Og Reverse er en Fanfi. Den er altså virkelig sød, den her. Og kom så, Pikachu. Kom så. Hvad i alverden er du for en? Det er en Scudsrifty. Jeg tror, vi har brugt vores held. Vi har en pakke tilbage. Kom så, lille ven. You can do it. Vi har en kode her. Okay. En Electrike. En Stone Energy. Carolis. Teferi. Electrike. Det var der mange af. Seedot. Oh. En Eevee igen. Og jeg tænker, jeg godt have et eller andet full art, hvis det findes. En Riolu. Og vores Reverse er en... Delmise. Okay. Sidste kort. Aller sidste kort, og det er en
Explode, som ikke glinter. Så det var lidt, meget lort. Jeg har lige været inde og tjekke priserne. Den her, den er okay. Den er sådan omkring en $10 hver. Det er nok en sådan 50-70 kroner måske, den her. Den her, den er så $2 hver. Så den er 10 kroner hver. Og den her er også rimelig skød. Så det var det. Det her, jeg fik dog nogen. Jeg har fået nogen til samlingen, og det er sådan rimelig op at køre over. Og det er flotte kort, og Ampharos vil jeg virkelig gerne have. Men jeg har sgu ikke fået nogen tykke Pikachu, så det er lidt ked af. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at efterlade et kæmpe stort fedt like og abonnere på kanalen. Og så skriv, om jeg skal lave endnu flere Pokémon-kort-unboxinger. Og så håber jeg, at corona snart er overstået, så man kan tage ud og gøre det her med nogle andre YouTubere eller sådan noget i fremtiden. Det kunne være sjovt at gøre det igen. Vi ses alle sammen. Hej!